Ny prank. Puh, jeg har været på toilettet hele dagen. Ej, det er svin. Du er svin. Fy for satan. Ja. Ja. Jeg så lige der. Jeg har dårlig mave. Ej. Jeg har dårlig mave, gutter. Jeg har haft dårlig mave hele natten. Jeg fandme godt høre. Undskyld, gutter. Det må jeg også skylde. Au. Jeg har rigtig dårlig mave. Har du dårlig mave? Ja, hele natten. Hvad har du spist, mand? Bønner. Ja, det giver luft. Bro. Jeg kender det godt, det der. Jeg kender det godt, det der.